Frøer kan hoppe, fugle kan flyve, fisk kan svømme, og vi kan cykle. Vi skal bare lige lære det først. Hvad skete der med Valpe? Det er sjovt at bruge sin krop, og så opdager man, at man kan meget mere, end man troede. Når 3. klasserne kommer på Danmarks Tekniske Museum i Trafikuge 20, lærer de en masse om trafik og om, hvad man kan på cykel. Altså, vi startede jo med det her projekt for 3. klasserne, Trafikugerne, som vi kunne se var virkelig succesfuldt, og derfor udvidede vi det til også at samarbejde omkring 5. klasse og trafikpraktik, og det fungerer bare rigtig godt. Det er et super godt sted at snakke trafiksikkerhed, og eleverne kan få indblik i trafikkens udvikling gennem tiderne samtidig. Vi har altid lavet undervisning, der handlede om trafik og hvordan den har udviklet sig. Nogle øvelser ser nemme ud, men er svære. Andre ser rigtig svære ud, men er det ikke, når man først kommer i gang. Kan man vippe, mens man cykler? Kan man cykle og spille bold samtidig? Hvor svært er det at køre i cirkler? Politiet fortæller, hvordan cyklen skal se ud, så den er sikker og lovlig at køre på. Og om hvor vigtigt det er at huske sin cykelhjelm. Jeg synes jo, det er vigtigt, at børnene de får noget tryghed i at være ude i trafikken. Og det handler jo også om regler, man skal kunne, hvordan man skal placere sig, tankgivning osv. osv. Der er cykler, der er hestevogne, der er biler. Inde på museet lærer de om trafik i gamle dage. Om dengang der var hestevogne på gaderne, og om at cyklen har set forskellige ud til forskellige tider. Det ligger jo naturligt for os, fordi vi har jo sådan hele transporthistorien fra cykler til biler til fly. Hvorfor kører vi i højre side, når nogle andre kører i venstre side? Da bilerne kom til, blev det nødvendigt med regler i trafikken. Og hvad med sikkerheden? Så skulle vi dreje op, og så var der en mand, der kørte ud, og så kom der så en dame, der kørte med fuld fart lige ind i mandens bil. Og hvordan hjælper man, hvis det går galt? En lille ting ekstra. På cykelbanen får børnene den lille cyklistprøve. Nu kan de cykle med mor og far. Det er bare om at komme op på cyklerne, for jo mere man øver sig, jo bedre bliver man. Det handler om at få grundlagt de gode vaner i trafikken tidligt. Vi vil rigtig gerne have, at der kommer så meget fokus på trafiksikkerhed i skolerne som overhovedet muligt. Dels er det jo obligatorisk, at skolerne arbejder med trafiksikkerhed, og dels så tror vi jo på, at jo mere de lærer om trafiksikkerhed, jo bedre trafikanter bliver de. Og husk cykelhjelmen. Det er den, der beskytter hovedet, hvis det går galt. Mange gange, hvor det går galt, så er det jo, hvis de ikke ser sig for. Hvis de glemmer at se sig for, så er det jo ikke altid de andre, de er opmærksom på det, og så kan det altså godt gå galt, og det ser vi desværre nogle gange. Op på cyklerne er sted, og husk, øvelse, opmærksomhed og cykelhjelm. Så giver man stoptegn. Hvordan gør man det? Må se det? Det er en god idé, hvis man kan gøre det med venstre hånd. Fordi det herude, trafikken den kører, ikke? Så man giver stoptegn her. Og kig tilbage. Man kigger sig først tilbage.